Velkommen til Herning Talent College. I samarbejde med Fru Højgaard Boligselskab får du nu muligheden for at kombinere din uddannelse sammen med dit talent. Du får de bedste forudsætninger for at kunne præstere i skolen såvel som i din sport, samtidig med at du trives og udvikler dig som menneske sammen med andre unge med samme ambitioner og fælles interesser. Dette tilbud giver dig muligheden for at gennemføre en uddannelse sideløbende med at kunne dyrke dit talent på højt niveau. Vi arbejder egentlig sådan ud fra et simpelt princip her, og det er egentlig frihed under ansvar. Så som udgangspunkt, så kan alt egentlig lade sig gøre. Eneste sådan forudsætning det er, at det er uddannelse frem for idræt. Så længe at du følger med i tingene og laver dine opgaver og gør det, som der skal til, så kan du egentlig få fri til alt det, som du skal i forbindelse med din idræt. Vi har været med til at udklække rigtig mange, både elite ishockeyspillere og dygtige fodboldspillere, alt muligt igennem tiden her og det er endnu ikke lykkedes dem ikke at både kunne træne og samtidig tage et svendebrev, så det er egentlig bare at komme i gang. Hvis vi har en elitesportudøver, der har behov for morgentræning, jamen, så har vi en klasse i HHX, hvor vi har skubbet skemaet, sådan at man møder en time senere de dage, der er morgentræning. Tilrettelægger vi ekstra undervisning i samarbejde med eleven og vores sportsmentorer. Og i øvrigt er det i det store hele bare sportsmentorerne, der har godt styr på vores sportselever. Jamen, en typisk hverdag er jo, at jeg starter ud med morgentræning, inden jeg møder i skole. Og så har jeg skole typisk indtil kl. 15. Og så når jeg lige hjem, og så skal jeg så til træning igen om eftermiddagen. Jamen, jeg synes, det er rigtig rart at gå i en klasse, hvor der er andre, der bruger også meget tid på deres sport og har en masse andet end bare lige lektier og sådan noget efter skole, fordi jeg synes, at det gør, at man føler sig mere hørt, og de sådan, kender til nogle problemer, man står overfor, som hvad kan man sige, dem, der kun har skolen og lektier, de som ikke lige helt gør på samme måde. Vi har en lang række studieretninger. Vi har 12 studieretninger. Der er nogle, der er meget naturvidenskabelige, sproglige, samfundsvidenskabelige eller med musik. Og der har man frit valg mellem alle studieretninger hos os. Man kan sige, hvis du er faglig ambitiøs, altså hvis du vil have de højeste niveauer på bogligt niveau, så er vi et godt valg. Oven i det, så handler det om, hvis du gerne vil det, så skal du bare kommunikere og være fleksibel i din indstilling til det at gå i skole og kommunikere med os, så skal vi nok tilpasse det. Og det er det, der ligesom er et omdrejningspunkt, at vi er fleksible. Derfor så kan jeg ikke entydigt stå og sige, at modellen er fuldstændig sådan hos os, fordi den er så forskellig afhængig af, om man vælger at være 3 års, 4 års, om man bliver Team Danmark undervejs. Så derfor så er det den der kommunikation om, at vi tilpasser, så skal vi nok finde ud af det. Her får du din egen nyrenoverede lejlighed med bad og køkken. Central beliggenhed med kort afstand til både bymidte, uddannelse og klub. Et fælles rum til sociale aktiviteter og fælles hygge. En kontaktperson, som sikrer trivselen på stedet og støtter dig i at få hverdagen til at hænge sammen. Drømmer du om at kombinere dit talent med uddannelse, så er Herning Talent College det oplagte valg for dig.